Køretøjet er udstyret med automatisk aircondition for optimal komfort. Når du aktiverer automatisk tilstand, kan systemet regulere lufttemperatur, ventilationshastighed, luftfordelingen i kabinen og luftrecirkulationen for at opretholde et behageligt miljø og sikre et godt udsyn. Tryk på denne knap for at aktivere automatisk tilstand. Den indbyggede autokontrollampe tændes. I automatisk tilstand styrer systemet aktivering eller deaktivering af airconditionsystemet. For at gennemtvinge nedlukning af airconditionsystemet, skal du trykke på denne knap, så det indbyggede lys slukker. Brug denne knap til at justere ventilationshastigheden. Og med denne knap kan du justere temperaturen. Du skal dreje denne knap til den ønskede position, hvis du vil ændre luftfordelingen i kabinen. Bemærk, hvis du ændrer en af disse indstillinger manuelt, deaktiveres automatisk tilstand. Hvis du vil genaktivere den, skal du blot trykke på Auto igen. Hvis der er kondens eller frost på vinduerne, skal du trykke på denne knap for at aktivere funktionen Klare ruder. Bagruden, de forreste sideruder og på nogle versioner dørspejlene afdukkes eller afises hurtigt. Airconditionsystemet og afrimning af bagrude slås til automatisk. Tryk på denne knap for manuelt at deaktivere bagrudens afisningsfunktion. For at undgå at suge forurenet luft ind i kabinen, f.eks. i trafikpropper, aktiverer køretøjet automatisk funktionen luftrecirkulation afhængigt af kvaliteten af luften udenfor. Ventilationen kører derefter i et lukket kredsløb. Denne funktion kan naturligvis aktiveres manuelt, når som helst du ønsker det, ved at trykke på denne knap. Den indbyggede kontrollampe tændes for at bekræfte aktiveringen. Bemærk, længerevarende brug af denne funktion kan forårsage tildukning. Det anbefales at vende tilbage til den automatiske tilstand, så snart recirkulation af luften ikke længere er nødvendig. Hvis du har afbrudt hele airconditioning-systemet, skal du sætte denne knap på fra. Bemærk, ekotilstand kan begrænse effektiviteten af airconditioning-systemet for at reducere strømforbruget.